Ja, hold da kæft, mand. Emil, for helvede, mand. Det er spækhugger. Tag en billede af det. Jeg filmer det. Se her, prøv at se der. Der er nogle billeder her. Jeg filmer det. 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 Prøv at se en film, den har. Jeg filmer det. Nej, de kommer herhen for helvede. Sejl for helvede. Sejl for helvede. Det er lige under os. Det er under os. Det er kæmpe store. Jeg er sgu da rigtig for. Det skal sgu da ikke være. For helvede. Sejl mig lige væk. Helvede. Sejl mig lige væk. Hvor holder du ved, hvis de holder dig? Er du tosset, mand? Prøv lige se nogle fisk. Det er sgu da spækhugger. Det er spækhugger, Emil. Det er verdens farligste fisk. Det er verdens farligste fisk. Hvor sindssyg, mand. Tag du billeder for sig. Jeg filmer det. Prøv at se en rygfinde, de har. Du er sindssyg, mand. De svømmer under bordet. De var godt nok store, Niklas. Nu kommer de herhen igen. Nej, vi skal sgu have mere med det lort, gør. Nej, kæft, er du bange for en fisk? Jeg har sat mig rej for spækhugger. Nu kommer de herhen igen. Jeg filmer det. Jeg har det helt på film. Jeg filmer det. De var godt nok store, Niklas. Jeg filmer det. Nej, vi skal sgu have mere med det lort, gør. Jeg filmer det. Jeg har det helt på film. Emil, for helvede, mand. Det er spækhugger. Det er spækhugger.